Vi skal nu reducere et udtryk, samtidig med at vi holder lidt øje med, at vi bruger regnearternes hierarki på den rigtige måde. Vores udtryk består af to brøker, der er lagt sammen. Og den ene brøk hedder 3 gange 4 minus 3, det hele i anden, delt med 6. Der er en parentes om 4 minus 3. Vi kigger først efter, om der er parenteser. De skal regnes ud først. Og der er jo en parentes her. Og 4 minus 3 kan regnes ud til at være 1. Så står der 3 gange 1 i anden, 6. dele, plus en halv. Nå, næste trin er, at man skal regne potenser ud, før man regner produkter ud. Så vi skal altså regne 1 i anden ud, før vi ganger det med 3. 1 i anden, det er 1. Så vi har her 3 gange 1, 6. dele, plus en halv. 3 gange 1, det er 3. Så der står altså 3 6. dele og en halv. 3 6. dele, det er det samme som en halv. Hvis man forkorter med 3 for oven og for neden, så får man 1 halv. Så nu har vi 1 halv plus 1 til halv. Så nu er vi kommet til der, hvor vi kan lave addition eller subtraktion. To brøker, der skal lægges sammen. Ja, hvis de har samme nævner, har fælles nævner, så lægger man tællerne sammen. Så det bliver 1 plus 1 halve. Det er jo så det samme som 2 halve. Men 2 halve lagkager giver til sammen en hel lagkage. 2 halve er 1. Så vi er altså reduceret nu. 3 gange 4 minus 3 i anden 6. del plus en halv bliver lige med 1.